Og Pernilles veninde kommer nu på cykel. Hej. Hvordan går det? Hvordan går det? Det går rigtig godt. Han er nice, men det går meget ked af, så det er hjemme ham nu. Skal jeg være nu? Hvad hedder du så? Jeg hedder Mille. Mille? Hvordan? Ja, på CLE. Celine? Ja. Og du hedder Mille, og du hedder Pernille? Jeg hedder Janne. Nå, Janne så. Nå, det er Janne til veninde, Pernille. Det er jeg. Hvor har du været ude at cykle? Jeg har lige været nede og lavet en masse tøj. Har du fået jeres tøj, eller hvad? Du har lige købt en t-shirt fra Calvin Klein i dag. Ja? Så var det lige Calvin Klein. Hvad er det? Hvad med dig? Hvad er det? Hvad er det? Du bor i Skagen, så skal du godt til København, eller hvad? Du bor i Skagen, så du skal godt til København, og så... Du bliver til Billund. Det kan være, I to godt har mødt hinanden hernede, eller hvad? Vi er mødt hinanden i Frankfurt. I Frankfurt? Ja, så skal I snart tagstille hinanden om en uge. Ja, i Frankfurt. Ja, det er nok. Kan du lige være her på så langt, så? Ja. Er du selv født på Sri Lanka? Jeg er født på Sri Lanka. Er du? Ja, jeg er også født på Sri Lanka. Ja. I Gold. Ja, i Gold. Det er godt nok. Har du været her før? Jeg har ikke været her før. Det er første gang, men det er meget spændende. Ja. Jeg er alle sammen for, at man er lidt på dem, og det er helt ret. Ja. Ja. Det er godt nok. Kommer I hen og får en øl på en hotel? Hvad er det for sæt? Det røde hotel der. Det der. Ja, det. Er du det? Du har set det røde tag derovre. Med den satellit derovre. Du ved den satellit der? Kolgan, eller? Ja, Kolgan. Det er min hotel? Ja. Det? Ja. Okay. Nå ja, men det er jo godt. Ja, det er rimelig stort. Der er en stil, hvis man har været der. Nå? Han går og filmer UFO, det er så det har gjort det der, hvis jeg skal være helt ærlig. Men altså, jeg har ikke set nogen omstand, jeg så. Okay. Ej, det er fandme rigtigt nok. Han er absolut klar. Kommer I hen og går ind, eller hvad? Ja. Hej, telefon. Har du telefon? Hvad er du gerne med? Nummer? Det kan bare lige prøve selv at få det. Og så videre det. Mille, eller? M-I eller det? M-I. Mille. Okay, 27. 07. 077. Er det en dansk? Nej, det er... Engelsk? Ja. 077. 077. 9 hvad? 97. 16. 1, 6. 3. 3, 6, 1. 3, 6, 1. Ja. Er det det? Ja. Jeg får lige at ringe. Det er bare igen. Jeg finder bare for at få bånd til at sove. Det går igen. Ja, ja. Hvad kommer du? Det er der. Er det der? Plus 45. 31, 13. 31, 13.